Det er vigtigt, at du fortæller mig alt. Det forstår du godt, ikke? Og du er helt sikker på, at der ikke er mere, du vil fortælle mig. Ja. Han døde på korset for vores skyld. For din skyld. Derfor så skylder vi ham også at fortælle ham om vores tanker. Også dem, som måske ikke er så gode. Ja, vi kan jo nok ikke lade den vente meget længere derude. Det er en stor dag for os alle sammen. Hej, far. Nå, gik det godt? Jamen, ja, det synes jeg, det er godt at høre. Det er en stor dag. Hey, alt vel? Ja. Du fik sagt det, ikke? Jamen, Du sagde det ikke. Okay. Du er ikke sur, vel? Nej. Og jeg ville jo bare... Jeg var bare bange for, at han ville misforstå det, eller... Det er okay. Ja. Så er du ikke sur? Nej. Godt. Må jeg lige bede om jeres opmærksomhed et øjeblik? Hvor er det dejligt at se så mange skønne hoveder her til vores lille forøgelse af Guds hus. Desværre så er der kommet et lille anliggende, så jeg vil bede jer alle sammen om at gå op på balkonen og drikke en kop varm kaffe og tage en lille kage, og så er vi tilbage om et øjeblik. Hvad sagde du til ham? Du sagde bare, du er på for at snakke med ham. Meget gerne skulle have løst i løbet af rimelig kort. Ja. Malte, han har jo fortalt om dine tanker, eller ja, oplevelser, skal man mindst nærmere kalde det. Du føler, at den nye Messias er inde i dig? Jeg ved ikke, om det er... Nej, og det er lige netop din tvivl, som gør os bange. Du kan godt huske Johannes åbenbaring, kan du ikke? Jo. Ja. Så ved du også godt, at Antikrist, han skal regere i 7 år, inden Messias kommer tilbage. Det er så ikke... Og vi skal jo passe på,
at antikrist ikke kommer ind i Guds himmel. Jeg har ikke antikrist i mig, Finn. Det har jeg ikke, og det ved jeg. Det føles ikke ondt. Du skal ikke være bange. Vi er jo for din skyld. Vi er kun for det bedste. Og jeg er meget glad for, at Malte fortalte os det, sådan så vi kan passe på dig. Må jeg godt gå på toilettet? Hvad? Jo. Den slags kan der jo også være plads til. Harald! Vi er nødt til at tale om det. Du kan ikke bare gemme dig. Jeg er virkelig ked af, at jeg sagde det til de andre. Jeg vidste ikke, hvordan de ville reagere. Jeg synes bare, de skulle vide det. At du måske er ham, vi har ventet på. Hvis det, du har fortalt mig, det er sandt, så er det jo fantastisk. For os alle sammen. For dig og for mig og for far. Jeg vil have, at de skulle forstå, at du er speciel. Det er da kun det bedste. Forstår du godt, ikke? Det føles ikke som noget ondt. Jeg ved det. Men du må også huske, at vi to stadigvæk er meget unge. Og selvom at jeg støtter dig, og du tror, du har ret, så ved de voksne bedre. Hvad mener du? Jeg synes, det er bedst, hvis vi går tilbage og fortæller dem det hele. Slip mig. Hvis vi nu bare forklarer dem, hvordan du rigtig har det. Ikke? Far? Hjælp mig. Stop, Harald. Far. Jeg er overhovedet ikke, som de siger. Det er kun godt. Harald, du er nødt til at stole på, at vi kun gør det her, fordi vi er nødt til det. Elsker du os ikke? Eller har han allerede fået så godt fat i dig, at du er parat til at vende dig imod os og lukke antikrist herind? Er det det, du vil? Nej, det er ikke det, jeg vil, far. Jeg elsker jer. Hvis du elsker os, så vil du også gøre det her for os. Jeg synes lige, du skulle tage og sige undskyld.
være undskyldt, Harald. Læg dig på knæ. Dæmon, jeg befaler dig. Forlad dette Guds barn. Kristi magt driver dig ud. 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 Harald, modtager du Gud, Jesus og Helligånden. Ja. Velkommen til familien. Og så synes jeg, at vi alle sammen skal rejse os op og bede.